hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Yes, I vinder 2-1 i en topkamp mod Lyngby i dag. Hvorfor blev det jer, der trak det længste strop? Jeg tror, at efter de reducerer til 1-1, så har vi lidt dårligt periode, men jeg tror, vi trækker hjem mentalt og fysisk, og vi vinder vores dueller. Det er også der jagtede sejren, og de var fint tilfredse med, at de havde scoret til 1-1, men vi vidste, der var tid tilbage, og at vi gerne ville vinde kampen. Men hvordan så du kampen sådan her overordnet set? Det var vel ikke jeres bedste kamp? Nej, det kan man ikke sige, det var, men der var en masse dueller, og der var en masse mod, og vi viste, vi gerne ville spille, og vi viste, vi også gerne ville på duellerne. De kunne også gøre begge ting, og jeg synes bare, vi arbejder rundt dem, og støtter hinanden, hjælper hinanden, gør det nemmere for hinanden, og så lykkes vi med det. Det ser også ud til, at I har lidt mere overskud, lidt flere kræfter end dem til sidste kamp ud af den sidste halve time. Ja, jeg tror mest, det er mentalt, der giver kræfterne, for jeg er sikker på, at de godt kunne have løbet mere, men vi var jo indstillet på, at vi skulle op og score, efter de reducerede til 1-1, og så gav vi alt, hvad vi havde, indtil at vi reducerede, så galt det bare med at forsvare den og kæmpe den hjem. Og du blev matchvinder i dag. Prøv lige, kan du beskrive dit mål? Jamen, jeg tror, at jeg vinder en duel, hvor de to stopper faktisk sparker, og så får de ikke glidet den ordentligt, og så falder den ned til mig igen, og så tager jeg dem forbi den og ligger den i et langt hjørne. Og det var jo sådan et minut efter, at du følte dig snydt for et straffespark. Ja, så det var perfekt, fordi at, det er frustrerende, når man ikke får det, man synes, man fortjener, men det giver også noget mod eller noget præde, som man gerne vil op og sørge for, at man får scoret alligevel. Generelt var det lidt en brokkekamp fra begge hold, lidt en snakkekamp? Ja, der var en masse brok fra begge sider, og dommerpræstationen var måske også diskutabel, men vi gjorde alt, hvad vi kunne for at have fokus på vores egen præstation og på vores arbejde, og i sidste ende gav det på. Og hvordan ser du så topkampen nu? I har fået en rigtig god start på foråret. Jeg kan jo sige, at FCK er bagud oppe i farven, ja. I nærmer jer. Ja, vi nærmer os, men det er svært at sige, at når man kigger på tabellen, fordi der selvfølgelig de har spillet to kampe mindre end os og så videre, men egentlig så kigger vi bare på vores egen præstation og på vores egen kamp, og så glæder det om at vinde den næste kamp hver eneste gang, og hvis vi vinder den næste kamp hver gang vi har en kamp, så er jeg sikker på, at det nok skal blive spændende i hvert fald. Fedt, tak for det. Ja, så det.